selvfølgelig, jeg vil høre. Nej da. Nu skal jeg bare lige finde ud af herren. Film mig den nu. Den finder mig. Nok er min time til at gå med det her. Okay, damer og herrer. Her spiller vi Soul Calibur 4. Jeg skal prøve at se efter, om jeg kan slå med. Så nu må vi se, hvordan det går. Battle 1. Du tager mig, Samal! Ja, nu må vi starte. Okay, venner. Fuck af! Fuck af! Men jeg troede, du havde styr på det her. Fuck af! Fuck af! Nej! Det var så godt. Nej! Du fik det helt ind, ikke? Nu tror jeg, der fik en perfekt kæde her. Og der kom det kinesiske damer her. Bare roligt, det bliver bedre. Vi skal bare kille ham lidt på maven. Sådan, hey. Du havde lige styr på det. Hvad gik der galt? Der er intet, der gik galt. Der er intet, der gik galt. Har det helt fint? Skal jeg bare handle på min bedre? Til du mand? Nej? Tryk! Du skal lige prøve en lidt af min processplan, for at bedre kan en kamera igen. Jeg vil da bare med det her. Så kan I nemlig se, hvilken mand, mig og Mik, vi spiller med. Så kan I... Og se, hvorfor han siger de mærkelige lyde. Mærkelige lyde? Jeg siger ikke mærkelige lyde! Jeg er fuldkommen normal! Føler jeg det sådan. Det er ingen tvivl. Okay, damer her. Koncentrer jer. Læn jer tilbage, og så lyder det her. Nu skal I se, det er. Sådan med. Nick, han er ham der med Ninjago'en, og jeg er hende der med... Det der med Romer-opsættet med Slør og Fjørn. Fuck af med dig! Pille! Fuck af! Sådan det. Prøv at lave nogle flere ninjakkes. Sådan, du står fordi min egen kreatur skal være. Den må jeg bruge at komme i forslag. Prøv at bruge andre kompromis. Jeg bruger den masse. Okay. Så har I prøvet at se det. Skal I prøve at se det fra den her vinkel af herovre. Det her vinkel, det er perfekt. Jeg vinder så meget! Altså, det her vinkel, det kan du se fjernsynet og dig og mig. Det ser man her. Han vinder det hele! Han vinder det hele. Ham der. Her har vi det perfekte joystick. Okay, vi prøver. Det kan
Det er man godt gøre. Sådan, det kører bare til det der. Jeg er bare sådan, jeg skal lige smadre ham. Don't cry. Jeg vinder! Jeg vinder! Eller ham der med nunchucksene damer her! Jeg vinder! Jeg vinder! Så var det så... Ny mand? Ja. Okay. Så prøver vi at tage en kamp med, så må vi se, hvordan det ser ud. Okay, han er Gud selv, så må han ikke det går. Han er ikke nogen Gud. Pas nu på med det der. Fremse! Det kamera, det koster mere end du har. Jeg tror, at det gryde gryde, når der er sådan en slags. Slags? Smags? Fuck it, ikke? Han er uret. Du er dødelig! Ja, men der kommer han til at blive låst i tiden. Sådan, det er sgu godt. Ja, sådan, Gud, han har fået en angreb. Det er jo sgu være hurtigt. Pratica, pratica! Lær det! Jeg tabte! Lær det!